Jeg tror ikke, det har jeg ikke prøvet med dig i hvert fald. Det bliver det nok aldrig. Jeg blev lidt på et tidspunkt, da vi sejlede sidste år. Der var allermest bølge, der blev jeg rask. Jeg har også aldrig prøvet. Nej, det var man kaster op med det. Jeg er mere fiskeskræk. Jeg er gideskræk, hvis der kommer en gide, så sidder jeg og tager gideskræk. Eller kæmpe blæksprutteskræk. Rasmus, hvad sker der, hvis du fanger en fisk? Hvis det er en torsk, Ja. så vil jeg ikke selv hive krogen ud af. Hvorfor ikke? Fordi så skider den på en. Fanger til os, siger du hej Christian. Gør den det også? Christian. Mens I går og handler, ikke, så tager vi lige hjem til Ivan, fordi Ivan han vil godt ofre en ny dørmål-skib. Han har en smuk, gammel marineblok tæppe, som skal have i stedet for det dernede. Okay. Så vi skal gå lige tage lige dørmålen af og tegne ind, og han kommer tilbage med en ny spændende dørmål. Nej, fornemt. Men Hvad? Den skal måske ud af bolle. ja. Ja, det kan godt være. Jeg skulle jo prøve sådan en slags laser magic. Laser Magic? Måske. Det er, hvor man skyder. Ja, sådan sådan en rum med røg. Altså, jeg skal måske også prøve sådan nogle maskiner. Det elsker jeg. Vi er nok tilbage om en halv times tid. Ja. Er nyt kul til. Yes. Christian, du er jo en pinse med det der kamera. Jeg kan også se, hvad jeg kan lade en stor boble. Ja. Så ikke lige på, så jeg ikke kommer noget på det. Nej, det gør ikke noget. Det er bare zooms. Jeg var altså ikke særlig stor, Rasmus. Nej, jeg kan ikke have noget. Skal det ind i kameraet? Nej, jeg tror ikke, det er rigtigt bobbelcykker mere. Jo, det er Jenga. Nå, Ja. okay. Vil du have det? Ja. Nu. Ej, meget. Jeg er diskvalificeret. Ja, Okay, nu kører det. Fritterhits. Og så har jeg fået en ny CD, der hedder Fritterhits. Hvor der er alle de gode sange på, ikke også? Alle de gode Fritterhits. Det er en lidt stor. Nu kommer din far igen. Vi. Der står en kasse ned i styrbords side Ja. med tomme ølflasker, man skal bruge den. Så kan du bare tage kassen med. Åh ja. Eller også skal jeg tage en gæstbjørn. Nej, det ordner vi. Ja, og ellers kaffe er der ombord, og en flaske rom og en flaske whisky. Ja. Er der kaffefilter? Trakt? Nej, der er en gammeldags kaffepose. Okay. Du hælder kaffe ned, og så vand over. Okay. Det er perfekt. Så der er 10 liter vand. Det skulle være nok. Ja. Så tynd skal susserne ikke være. Så er vi kommet ud at sejle. Så er vi kommet ud at sejle. Nu er vi i et Thurø bund. Og hvad vil du gerne vise os? Og jeg vil gerne vise det røde hus deroppe, hvor jeg simpelthen er født og har levet de første 3 år af mit liv. Skal jeg lige kigge lidt op på det? Ej, hvor er det sjovt at se. Og badet nede fra den der badebro sammen med Louisa. Derhen. Og krabberne. Og der er fyldt med krabber. Det er der. Jeg må hellere lige tage et billede af dem. Så. Men det var sjovt at se. Meget dejligt.
Jeg kan se Dorte, hun er sgu hjemme. Hvor hun der er alene? Jamen hun leger noget. Nå? Det er da meget skæmt. Altså, kunne du ikke gå ud og holde skibsvognen? Og spørge, om de kunne vente tronen til over, ikke? Fordi så kunne Peter og Rasmus jo komme og spise sammen med jer. Ja. Vi har jo ikke engang fået set det endnu fra sidste år. Hvad laver du, Lovisa? Fotograferer du Louise, når hun klæder op? Ja. Og så har jeg fået butt shots. Nå, men far, du må vel lave en videologbog. Situationsrapport. Ja. Jeg skulle have filmet dig, da du gik af grunden og fik skibet brændt flot. Ja, men nu lige fortælle, hvad der skete først. Nej, det fortæller jeg ikke til kameraet. Jeg er lojal over for kaptajnen. Ja, det er vi alle sammen. Vores mund er lukket med 7 sejl. Vi siger ikke noget. Nej. Der er ikke sket noget. Nå, så siger jeg heller ikke Fornægter noget. alt. Men det giver jo ligesom sig selv, når faren sagde, at det var flot kommet væk fra grunden igen. Ja, der er sket et lille uheld. Det må vi nok konstatere. Utilsigtet. Men vi klarede den. Superkaptajnen klarede den. Christian nu er udnævnt til grundejer af Turø Bund. Ja, det var det. Det fylder halvdelen af ansigtet til. Ja, der skete nogle ting. Men vi klarede den. Som sædvanligt. Ja, jeg kan godt, hvis du vil have, jeg skulle filme. Hvad? Jeg kan godt filme, hvis du vil have det. Nej, det kan du Det kan jeg også godt. Jo, jeg Du kan skal bare også. passe på flaget. Det var mig. Far? Jeg har, hey, spørg lige Løve, om jeg ikke har gjort det godt. Det er en perfekt flagudnedtagning. Det er spændende at se, hvordan Trine laver knopet i morgen, når du skal hejse den igen. Ja, det... Således det ikke løster sig i løbet af dagen. Ja. Det må jeg jo så. Du skal op klokken 8, må jeg sige. Ja. Der er det sjovt. Klokken 7 her. Skal du op klokken 6? Trine, der banker jeg på og smider rundstykkerne. Ja. Og, og så kommer jeg tilbage, så tager jeg en lille svømmetur, så kommer jeg tilbage, så regner jeg med, at kaffen er klar. Ja. Hvad skal jeg gøre med det her? Det tager jeg også. Far? Ja. Sådan der kamera, man skal have, hvor der er sådan en klap, man kan tage ud. Sådan der, så kan man se. Se! Det er bare så. Hvorfor er ingen så lys? Det er fordi, den tilfører ekstra lys, fordi der ikke er særlig meget. Christian, byder du ikke dine gæster? Jo. Det skal jeg gøre. Jeg skal slukke det her. Så. Nu kører vi. Så nu kigger vi. Nu mærker du skal kigge den vej ud. Det er rigtig kaptajn. Så man kan høre sig rigtig sjovt. Rigtig sjovt. Hej Trine. Hej Rasmus. Nu blev den lidt uskarp. Hej Louisa. Hej. Hej. Jeg går over til min far. Hej. Hej far. Hej. Nu må du lade være med at få for meget at drikke. Så, vi ikke så man kan se, så er de allerede godt i gang. Hvordan går det? Alle sammen? Hva? Vi har det fint. Har I det fint? Rigtig godt. Ja. Især med dig som kameramand. Det bliver en fin instruktør, Rasmus. Skal du passe på med at ikke skubbe mig i vandet? Det er det, jeg tænkte. Jeg kan se din næse. Jeg kan ikke se andet, kan man det? Skulle du ikke tage nogle billeder op fra hvor er- kajen? Hvad? Op for hvad? Op fra kajen af hele skibet og hele... Jo, det kunne jeg egentlig godt. Det var Jamen et så, totalt billede. så er jeg tilbage lige om 2 minutter. Det er naturligt ud. Kan du se noget? Ja, næsten. Nogle gange sådan. Ej, det kan jeg godt. Nogle gange sådan lidt uskarp. Man kan se, der er der koøjer, men jeg tror ikke, køer har sådan nogle store øjer. Øjne. Øjer. Her har vi en stor mast. Det er lidt uskarp, men... Rasmus, du kan også filme andre mennesker, der kommer ud.
Sej. Bil. Jeg ved, hvad for en slags der. Ui. Ja. Rasmus, Ja. kom tættere på her i stedet for. Nå, kan jeg ikke gå hurtigere? Kan jeg ikke det? Bare lidt. Ja, og jeg siger, at jeg snur ikke. Så hyggeligt ud. Siger de det? Er det godt, Rasmus? Hvad? Er det godt? Om det bliver godt? Ja. Det er godt. Storfint. Har en film. Hvad betyder det deroppe i højre hjørne? Hvad står der? Der står 12 et eller andet. Og så står der en mulig tal. Så står der 13. Han optaget i 13 minutter. Ja, det er bare sådan en tæller. Men den skulle gerne vise, hvor lang tid man har optaget i den. Er der farve på, når man ser det på video? Ja. Det er der nemlig ikke her. Noget andet, fordi ellers bliver du bare ved med det der. Jamen, det var jeg, der lige sagde, at nu skulle jeg lige... Ja, så stop det nu, ikke, Ras? Så stop det nu, Ras. Så slutter vi her igen. Siger om 2 minutter. Her. Hvad er det her? Skal jeg give dig en skrivelse? Så lad være med det. Så godt. Ja, vi har sovet godt, men du snorker rigtig meget. Rigtig, rigtig meget. Men ellers er vi da taget. Hvad snegl er det, du spiser? Den filmer ikke Er det nummer er det den 4? Den filmer Ja, ikke. det er filmstjernen, der kommer op nu med solbriller. Sætter håret. Filmer ikke, den Jo, gør. den gør. Nej, den gør. Jeg se på den der. Når den lyser, den der knap, tror jeg nok. Det er fordi, det er så lyst, at du ikke kan se. Men det her, det er min anden. Hvis det er det, du lige spurgte om. Vi se. Ja. Nej. Hej då. Hej då. Hej då, pojkar. Er det den nye gun? Det er nye gonte. Pistoler på bagsiden. Hvad? Sagde I bare pistoler på bagsiden? Ja. Så. Hvad lød godt? Hvad lød godt? Hvad har jeg også? Jamen, de kommer bare tilbage. Det er i nettet, bliver du ved, Christian? Ja.